Godmorgen og velkommen til endnu et Small Great Nation webinar. Vi har rigtig mange proteiner med til jer i dag, kan man godt sige. Ja, det må man sige. Ja, der sker jo meget hele tiden. Så det mener du? Det synes jeg, Anders. Er det ikke dit oplevelse, eller hvad? Jeg synes, der sker rigtig meget. Det er svært ligesom at forudse ting, ikke? Men jeg synes, vi har mange ting. Ja, det har vi da helt vildt. Og vi har glædet os, så lad os kaste os ud i det. Ja. Bare lige siden sidst, Peter, ja, tak. Hvis vi starter over omkring borgen, ja, der er jo kommet en ny rejsevejleder i Danmark. Ja, jeg kan ikke finde ud af det. Nej. Men det skifter stort set hver time, hvad man finder ud af i Udenrigsministeriet og regeringen. Men altså os stakler, der skal ud og rejse, vi er lidt forvirrede. Men man skal også være med på, at det hele er jo lidt nu en politisk normal kampplads. Og det oplever vi jo også, oppositionen bliver jo mere og mere irriteret, eller normal, kan man sige. Og statsministeren siger jo, synes jeg var kægt, bare for at give et eksempel på situationen. Ja, nu er det nok tid, at vi ikke brænder alt for mange penge af. Og derefter hun så havde brugt sine 400 milliarder, så lukker hun ned, når oppositionen også synes, man skal lave lidt med moms og andet. Det er jo en, det blev også bemærket. Det er en frisk ting. Så vi er tilbage i det, men gudskelov, så er det nu præget af, at vi i det mindste går frem, synes jeg. Altså, der er jo, det kommer vi også ind på steder i verden, hvor det mildt sagt ikke går frem. Og vi prøver nu at kæmpe os tilbage. Det er jo det store tema for dagens snak. Hvordan det kommer vi igennem det? Og udfasning. Udfasning. Genåbning. Yes. Tredje fase. Export. Kommer vi at tage ind på. Ja, eksport. Så er der EU. Vi kommer ind på. Det gør vi, ja. EU-pakkerne. Pakkerne, hvad EU tænker. Ja. Hvad Ursula tænker. Yes. Og hvordan hun får styr på tropperne. Ja, det er rigtigt. Danmark ja. Er jo en del af en sparebande. Kommer vi også tilbage til. Så kommer vi til at tale rigtig meget om adfærd. Hvad er det, vi kan forvente af forandringen? Der er nogle meget interessante analyser, synes jeg, som vi har siddet og kigget lidt på, som jeg også kommer til at dele. Ja, vi opfører os anderledes. Ja. Ja, fremover, ja. Men vi har jo altid nogle tal. Ikke, kan I gætte det? Kan I gætte det? Kan I gætte det? Nå, og i dag har vi jo taget slides med på tal. Ja. Totallet er jo noget, vi er meget stolte af. Ja. Og CO2 kommer du tilbage til. Det kan vi sige lidt om bagefter. Ja. Det er jo, at Danmark rykker frem på konkurrencedygtighed. IMD laver en fremragende analyse en gang om året, hvor de går ind og kigger på landets konkurrencepositioner, kan virkelig anbefale at læse den. Der er masser af råstof i den, både omkring Danmark, men også generelt, hvad det er, der bygger et lands konkurrencekraft. Og prøv lige at se, Peter. Ja, så jeg hæfter mig bare ved de første. Vi er nummer to, ikke? Men hvad tænker du om, at de første fem her, seks, syv, i princippet også 8, det er jo små lande. Det er små lande. Jeg kan mærke til det. Så hvad er det, han siger fra IMD? Ja. Han siger jo, det at være små lande, som der står her nedenunder, det giver os noget agilitet. Ja. Det giver os noget tydelighed i lederskabet, i sammenhængskraften. Og vi er på den baggrund ret skarpe til det her med social konsensus. Ja. Og det er jo det, man ser ved Small Great Nations, det har vi også været inde på tidligere. Ja, vores analyser har vist. Ja. Så super stolte over, at vi tager et råd fra nummer 8 i 19 til nummer 2 i verden. Så kan man sige, i den her situation, hvor at det jo, der er jo corona over det hele osv., hvad kan man bruge det til, kan man sidde og tænke, jamen altså kernen er jo, det er jo noget med igen at understrege, hvor rustet er vi til at stå igennem en krise af den her art, i forhold til at ligge nummer 200 på den liste her. Ja. Der er det klart at være nummer 2. Det er bare en indikator for, at hold da op, vi stillede super godt i forhold til at håndtere sådan en krise, når nu den kommer, og vi ikke kan undgå den. Ikke? Så, vores core er ret kan man sige. Ja, det synes jeg er en vigtig måde at det bestemt. Den anden, så, vi havde. Anders, hvis jeg siger Georg Gearløs, hvad siger du så? Så siger jeg Dan. Dan Jørgensen. Altså, det her, det er jo faktisk. Nu er vi jo ydmyge mennesker. Meget ydmyge. Og vi jo er den opfattelse, at vi bare vil rose både regering og folketing for at være kommet til den erkendelse, at uden en form for CO2-afgift, så kommer vi dels nok ikke op på de her 20 millioner tons CO2-reduktion, som jo er målet med de 70. Men dels så er det faktisk også en rigtig god måde at gøre det. Og det er jo det handler om. Vi kom jo i sig, for dem der ikke, kan man sige, har været med os hele vejen. Vi kom jo med en rapport og et klimaudspil, som jo så i virkeligheden er blevet kopieret af Klimarådet. Og det bifalder vi jo, og de gør også, og der er meget få justeringer. Den diskussion har jo været nødlidende, synes vi jo, fordi folk ikke rigtig anerkendte, og der blev lidt misforståelse om nye afgifter uden at sænke eksisterende og sådan noget. Nu har man sat sig ind i det her i Folketinget. Det kan vi se. Coronakrisen har været godt for noget. Man har gravet sig ned, og nu står især de borgerlige partier og insisterer på en CO2-model, som vi jo har foreslået. Og det synes jeg, man skal anerkende. Altså nogle gange skal man også klappe folk på skuldrene og sige, tak fordi I satte jer ind i tingene. Der har været mange misforståelser på vejen.
Nu er det faktisk sådan, at der er en idé om, nu skal vi ind og snakke CO2-afgift for alvor til efteråret. Så det bliver jo også spændende. Der vil vi nok være også, vil jeg gætte på, til den tid. Det gætter jeg også på. Og Georg Kierløs, han er ikke gået hjem endnu. Og vi kommer tilbage til det. Og, ja, ja, og nogle af de bekymringer, der var, kommer vi også tilbage til. Det gør vi helt sikkert. For det kan værktøjskassen navigere med. Ja. Der har jo været mange bekymringer omkring Aalborg Portland, om vi vil gøre dem ned over kanten. Ja. Om udlandet vil det her, om det kun er Danmark, der vil gå en gang. Alt det der kommer vi lige tilbage til. Vi glæder os bare over, at vi alle sammen er blevet klogere, og hvis vi skal nå målet, så bliver vi også nødt til at tage det her værktøj i brug. Ja. For det er et markedsbaseret værktøj, det er noget, der driver innovation, og det er noget, der driver ændret adfærd. Og det er super effektivt. Ja, er det ikke det? Og tænk over, jeg synes jo, jeg vil ikke sige, at du stod alene i starten der som en ledende erhvervsmand, men altså du, jeg vil sige, at du havde courage, at nu kom vi med rapporten i fællesskab her. Altså, nu har jeg bare i al stilfærdighed noteret mig så sent som i går. Der var Mads Nipper ude på forsiden af Børsen og sige, at nu skal vi køre CO2-afgift alle sammen. Super godt. Og super godt. Altså, der er jo ligesom, jeg synes, æres dem, der æres bør. Nogen gik forrest her, og det synes jeg, vi jo, det tager vi med glæde med i det her. Og sender også til Birk. Ja, for Peter Birk, som var med til at skrive den, i den grad, og de andre økonomer. Uha, ja, det er et kæmpe arbejde. Men det var de to tal, som vi kan glæde os over. Det ene er, at vi ligger nummer to i verden på konkurrencekraft, dygtighed, og vi ligger nu jo til at skulle diskutere også den hellige grav, han har sagt, kvoter efter sommerferien. Det må vi sige. Men hvis vi kigger på agendaen, så vil vi gerne komme lidt rundt om finanspolitikken. Mm. Vi skal fase hjælpepakkerne ud. Ja. Hvad er det, vi kigger ind i? Ja. Hvad skal der træde stedet for? Ja. Vi kommer også til at kigge på verdensmarkedet. Hvordan går det med genåbningen af EU og med de forskellige lande? Og vi kommer især også til at kigge på adfærd, hvor der er nogle meget interessante hvad gør vi anderledes på den anden side af coronakrisen? Ja. Og så skal vi huske, man kan sende spørgsmål. Ja. Og vi kører jo cirka 35-40 minutter. Ja. Og så tager vi spørgsmål, og så lukker vi af og siger god sommerferie. Lige præcis. Yes. Vi kører, Peter. Ja. Og vi har jo igennem hele det her forløb, den her mærkelige coronaplanet, vi er landet på, der har vi jo brugt det her framework, hvor i starten talte vi meget om, hvordan reagerer vi på krisen. Mm. Nu har vi talt meget om, hvordan kommer vi stærkere tilbage. Og vi begynder at tale om, hvordan ser det ud på den anden side. Præcis. Hvad er the new normal? Det er sådan set det, vi skal igennem. Vi starter med finanspolitik. Ja. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har set nyheder her til morgen, men det er ikke godt, det der sker i USA på mange niveauer. Ledelsesmæssigt, det er hvad det er, det er vi vant til. Men når man kigger på, hvordan corona har fået fat i staterne, så er det skræmmende, det der sker derovre lige nu. Og vi hørte meget om New York i starten, og New York er jo ligesom kommet ud på den anden side, men nu er det simpelthen kommet til alle de andre stater. Ja. Og amerikanerne er jo ved at blive sindssyge over at sidde hjemme, tænker på økonomien og alt muligt andet, og i takt med, at der er demonstrationer, på grund af racisme og alt det, der er sket omkring Black Lives Matters, så kan vi bare se, at der er så mange superspredning events derovre, at de har det ikke under kontrol. Nej. Og det, der jo er forfærdeligt, det er sådan et stort land, der burde have alle muligheder. De er ingen steder i forhold til at bekæmpe det her. Nej, det er rigtigt. Hvad betyder det for økonomien? Jamen, vores økonomieksperter, Chief Economist, de begynder nu at tale om en W-formet, og det, I kan se her, det er jo ligesom, at der kommer et stort fald i anden kvartal, og så kunne man forvente en stigning i tredje kvartal, og igen et fald i fjerde kvartal. Om det bliver det, det ved vi jo ikke helt, men det vi i hvert fald ved, det er, at der er et scenarie, hvor man først i 23, altså 2023, i Danmarks største eksportmarked, er tilbage på det niveau, der var i 2019 Q4, med 70% sandsynlighed. Det er ikke godt. Jeg synes, det er ikke godt. Nej, det er helt, helt vildt. Altså, jeg synes, den amerikanerne har jo altid måder at skrive ting på, og det der scenarie, der hedder no end in sight, det er jo forholdsvis skræmmende, det scenarie. Ja. Og det hænger jo ret meget på det, du også var inde på, at hvordan kan man, altså hvis man sætter sig mellem alle stole i corona-forløbet, det vil sige, at man ikke rigtig lukker ned, og man ikke rigtig, og man prøver alligevel at lave lidt økonomi, men bliver ved med at hænge på halv kraft, uden løfteraketterne tændt osv., så kan det her bare trække langt ud. Og kombineret med USA er et kæmpe land. Altså i Europa, der ser vi jo forskelligt på Italien og Danmark. I USA, de er jo også nødt til at se forskelligt på New York og Arizona. Det spreder sig på linje med
Så den der, altså, der er ingen grund til at være en stor optimist på USA, som det ligger her. Derfor synes jeg, det er super berettiget, at vi har sådan et fokus på det i den snak her. Jo, også fordi, Peter, det er jo verdens største consumer market. Ja, ja. Altså, så det er super vigtigt for os alle sammen. Og det, vi befinder os i, hvis man skal sige det med et ord, det er jo en ledelsesmæssig nedsmeltning. Det er jo en ledelsesmæssig krise af dimensioner, vi aldrig nogensinde nærmest har set i verdenshistorien, det der foregår lige nu. Helt der skulle være en supermagt, der kunne tage et ansvar, der kunne reagere, respondere. Og lede sit eget land også. Ja. Altså, og det er klart, hele verden, Kinas økonomi, som vi jo også er afhængige af, er også afhængige af USA's økonomi osv. Så det her, det er forbundet med hinanden, og det kommer vi til at mærke. Så er der i Danmark. Ja, så kigger vi lidt på, hvor er vi med det. Og der har vi jo en situation, hvor der er lidt mere optimisme i forhold til det, man kalder bounce back. Altså, at nu har vi taget et ordentligt drøn her på BNP i 2020. Og nu regner man med, at vi også tager et drøn op. Det betyder ikke, at vi kommer tilbage på det samme, fordi tallene er lige store, fordi det er procenter af lidt mindre tal. Men ikke desto mindre. Det er jo et helt anderledes positivt scenarie, vi kigger ind i Danmark her. Og det er jo lidt tilbage til, at vi jo rent ud sagt er bedre rustet til at gå ind i det. Men det, som alle sidder nervepirrende og er rædselsslagne, eller i hvert fald bekymrede for, hvad der sker, det er, når man trækker, om man vil hjælpepakkerne, narkoen, når den bliver taget væk, hvad bliver rystelserne så derefter? Mm. Hvor mange ledige bliver der? Jeg har hørt rygter om, at inde i centralstationen, de taler om måske op til 10.000 konkurser. Lægger det et yderligere pres på at forlænge? Mm. Hvad sker der? Det er jo det, vi alle sammen venter på. Så hvis nogen sidder og spørger sig selv om, hvorfor kaster man penge ud i øvrigt til, at folk kan bruge det, så er det jo i høj grad for at ligesom tage trykket af, når man så trækker de her penge. Så det er jo det spændende, så når vi vender tilbage efter sommeren, så gætter jeg på, at vi også har lidt at snakke om til den tid. Og sidste gang talte vi jo om Mads Skjern og Damernes Magasin, og hvem skal man hjælpe, og hvilke sektorer er det, der begynder at åbne, og der bliver vi nødt til at trække hjælpen tilbage. Men som du er inde på, Peter, det bliver nødt til at blive gjort intelligent, det her. Ja. Og vi har altså nogle kæmpe eksportvirksomheder, der også har brug for noget hjælp i en lidt længere periode. Apropos, hvad vi lige talte om omkring USA. Det er kompliceret. Det er kompliceret, men vi er jo alle sammen enige om, der skal ske en tilbagetrækning af de hjælpepakker, og der skal så sættes noget andet ind. Og det andet, det skal nok have noget fokus omkring noget bæredygtighed, noget grøn omstilling, noget digitalisering og nogle andre temaer, vi også var inde på sidste gang. Og nu kommer vi lidt senere ind på, hvordan adfærden bagefter, og er det de samme mennesker, der kommer til. Det er jo ikke sikkert, at dem, der bliver afskediget nu, de kommer tilbage til de virksomheder. Nej. Så der bliver en ordentlig tummelomgang, vi skal igennem de næste par år her. Det må man nok anerkende. Der har vi så elementerne. Sommerferiepakken. Sommerferiepakken, det er den, vi taler om her. Altså for ligesom at holde hånden lidt under. Feriepengene, jeg tror, vi alle sammen har hørt om. Hvornår de så kommer, det kan vi jo alle sammen gætte på, men det ændrer ikke ved, at selvfølgelig hjælper det at lukke 40 milliarder ud i økonomien efter skat. Det er en vigtig detalje. Og det er klart, at det der med et skattefrit indgangstil, det har været diskuteret meget. Der er en politisk debat om, at det er en god idé eller ej. Vi kigger bare på de sådan lidt mere kolde fakta, og det er så 2,3 milliarder. Der er en forhøjelse af fradragene til udgivet. Det synes vi jo er en god idé. Super god idé. For de eksporterende virksomheder. Super altså at sørge for. Der kunne godt have fået lidt mere. Mere tobak. Men det er en god start. Men det forsøger på at holde på der, hvor vi har nogle aktiver, der virkelig skal beskyttes. Ja. Sammen med den her fond på 10 milliarder, hvor man går ind. Ja. Det har også været diskuteret politisk, men ikke desto mindre. Vækstfonden er i gang. Så vi har, og der er jo noget med fondene her, hvor det er jo vigtigt at forstå, at til blandt andet den grønne omstilling. Ja. Hvad er det for nogle midler, vi kan bringe i spil? Ja. En ting er jo at få finansiering, altså noget lånefinansiering. Ja. Noget andet er altså at få noget egenkapital, noget risikovillig kapital. Ja. Så der kommer en stor debat omkring public-private partnerskaber, om de her fonde, hvordan kan de gå ind for alvor. Og det kommer vi også mere tilbage til, Peter, efter sommerferien. Det gør vi, det er meget spændende. Og så er der jo til sidst, Peter, kompensationen. Ja, det er klart. Altså, du ved, det er jo også en ret voldsom ting. Når den så ophører, ikke også, så er der rigtig mange virksomheder, der tænker, hvad gør vi så? Ja. Og skal vi så varigt afskedige i dem, der nu er på, og så videre. Så der er vi ude, der kigger vi på klippen der, ikke også, og kanten ned, og så det, ser vi så. Det sidder man jo i mange virksomheder og tænker over lige præcis de her dage. Ja. Hvad er det? Hvad er det, vi gør? Træder vi ud af pakken? Ja. Afskeder vi? Eller hvad sker der? Sådan er det, Godt. Jeg vil lige sige en sidste lille detalje bare på det der.
Vi taler meget om, at den grønne omstilling skal være en del, altså vi kommer styrket ud. Ja. Her er det jo faktisk en reel mulighed for at gå ind og sige, hvad er det for nogle virksomheder og sektorer, man vil gå ind i, som ikke udøvende ansvarlige ejere af det her. Og der er det jo nok de styrkepositioner, vi også har kigget på i vores analyse. Ja, hvor er det uddannelsesinstitutioner, DTU ja. Og andre skal være med til at lave ja. Nogle bets omkring noget, der er long place. Ja. Ikke? Ja. Jeg skal lige huske, I må meget gerne stille spørgsmål. Ja. Vi tager dem til sidst. Der plejer at være mægtig mange spørgsmål, så skyd endelig løs. Den ja. Har vi, det er en gammel kending. Den havde vi sidste gang også, Peter. Ja. Og der er jo meget dialog mellem Danmark og Sverige. Det skal jeg love for. Så jeg ved ikke, om du vil gøre det hurtigt. Jo, vi gør det bare. Altså, det interessante her er jo, at svenskerne har jo haft en lidt anden strategi. Jeg tror nok, de har haft samme ønsker om folks adfærd, men måden at håndhæve dem på har været en anden måde at gøre det på. Og man kan bare se, at selvom Sverige har været en del mere open for business, skal vi kalde det, så har det stadigvæk haft en nogenlunde den samme effekt på ja. Privatforbrug, som i Danmark, der har været closed for business, ja. Kan vi jo tillade sig at sige. Så man kan sige, jeg tror, at den diskussion om Sverige i Danmark, eller Sverige og resten af verden, den kommer til at køre noget tid endnu, og ja. Vi skal nok på den anden side af nogle forskningsprojekter, der ligesom viser og dokumenterer ordentligt, hvad skete der, hvad lærte vi, før vi bliver helt kloge på den situation. Ikke? Så lad os ikke starte en dansk-svensk krig. Nej, det er det. Krig. Der er ingen grund til det. Kan vi gøre i fodbold, men ikke i det her. Nej, præcis. Så er der jo det, som du var inde på til at starte med, Peter, og som ja. Vi jo glæder os meget over. Det er jo, at man nu er blevet enige om, at der skal ja. Lande en klimaaftale ja. Efter sommeren. Ja. Det, som jo er meget vigtigt lige at læse op i det første bullet, som vi også var inde på, Peter. Mm. De tiltag, der er nu, de ja. Giver 3,4 millioner ton. Ja. Og du var inde på, at det er altså 20 millioner ton ja. I 2030. Ja. Der er noget af en delta i det her. Ja. Og nogle af de hovedpunkter, man jo er inde på, det er jo energisøerne, det er power to x og CO2-fangst, ja. Det er grøn skattereform, CO2-kvoter, ja. Elvarmeafgift, rumvarmeafgift, forskellige tilskudsordninger. Ja. Alt det der, det er super godt. Det er det. Og der er jo rigtig mange virksomheder, det har vi kunne se over de sidste par måneder, der er gået sammen om en række af de her initiativer, ja. Og meget af det bygger også på det, der er kommet ud af klimapartnerskaberne. Fantastisk stykke arbejde, der er gjort der. Ja. Det, der er issuet, der, der skal mere til. Og det er jo det, der skal debatteres. Så er der jo det andet, det er, at som der også står, typisk er det her jo langsigtede tiltag, ja, det. Som ikke virker på den korte bane. Pointe, så det der med både at lave noget, der rækker langt, men også finde noget, der stimulerer ja, på den korte bane. Det bliver jo en vigtig man skal opgave. Man skal bruge knolden, ikke, når det er, man laver det her. Det skal man. Det, der er mange variable i den ja. Her ligning. Men altså, det er klart nok, man kan ikke lave konjunktur, om du vil, nej. Med langsigtet omstilling af hele samfundet nej. Til klima. Sådan er det bare. Men derfor kan man godt, når nu man er i gang, så lave det på en intelligent måde. Vores CO2-afgift, den kommer jo i spil her for ja. At nå op til de 20 millioner. Ja. Og det ser jeg jo i hvert fald personligt ja. Meget frem til. Ja. At Georg Gearløs igen dukker op ja. På den anden side med. Fordi den kan jo også kalibreres på rigtig mange måder. Og det bliver jo et slagsmål, du og jeg, vi følger nidkært på den anden side af sommerferien om, hvad gør de så? Ja, dem. Og man skal jo huske til dem, der bliver meget bekymret over det her. Ja, ja. Og det kan jeg også godt forstå. Ja, ja, ja. Vi står i en covid-krise. Ja. Nu kommer der potentielt en afgift, hvad gør vi? Yes. Man skal jo huske, at alle eksisterende afgifter tilbage med dem. Præcis. Ikke? Man skal huske, at der bliver lavet et bundfradrag, der skal prøve at navigere med lækageproblemstilling. Yes. Altså, hvor hurtigt rykker Sverige, Holland, EU på den her agenda. Vi vil jo ikke sende vores glimrende virksomheder til udlandet. Nej. Heller ikke Aalborg Portland. Nej, selv ikke Aalborg Portland. Nej. Så der er masser af værktøjer. En af de yes. ting, der ikke har været diskuteret nok, men som vi har brugt en del tid på, ja. Det er jo, forestil dig lige, man sidder over i Skatteministeriet, og så kommer der nu et katalog af ting, man gerne vil programmere og lave nye data, man skal fange. Jeg ved ikke, der er jo relativt travlt over i forvejen jo. Med nogle projekter. Kan man godt sige. Så hvis vi opfinder ja. En hel masse, der ikke bygger på eksisterende dataplatform og ja. Noget, vi kan samle op, ja. Så når vi ikke at designe noget af det her, før 2030 er kommet. Så der er også noget med, hvor ja. Let kan vi, ja. Kan vi forankre der, det der her og implementere det. Der er hensyn til operationalisering af det her, men jeg vil lige sige, en af de ting, der faktisk er, der florerer jo, ligesom, hvis nogen er imod det her, så et af de argumenter, der bliver brugt imod i tankerne her, det er præcis, hvad du siger, det er, at det er svært at gennemføre i praksis. Ja. Det er vi meget uenige i. Ja. Men det er klart, sådan noget skal jo også komme til en prøve, og der er det klart, der bliver det igen det der mellemrum mellem politikernes ønsker for ja. At sikre, du ved, fordeling, ja. At folk ikke bliver, og det kan lade sig gøre, at vi ikke mister arbejdspladser, og alle de der krav,
der skal ned over, og det kan give et komplekst system, ja. Hvor man så kan bøvle lidt ekstra i skat. Ja. Så der er nogle hensyn, der skal af. Det er jeg helt enig i. Det bliver en meget spændende del af... Lige et reklameindslag her. Ja. Efter sommerferien får vi Peter Birk ind i sådan en session her, og også nogle andre. Og så tager vi en helt stiv time på klimareformen. Ja, for pokker, det bliver godt. Det er godt. Verdensmarkedet, ja. Peter, og EU og genåbningen. Vi har lidt været inde på det, men ikke desto mindre. Men, ja. Men det, man måske bare lige kan starte med at sige, det er, ja. Det er som om, der er en enorm optimisme, når man kigger på børskurserne. Ja. Ja. Og det er jo som om, prøv lige at kigge på de her grafer her. Ja, det er rigtigt. Det vil simpelthen ingen ende tage. Går kun en vej for vores pensionsopsparing. Og så synes jeg, at vi skal huske Poul Krugman, hvad der står for neden. Ikke? Aktiemarkedets udsving afspejler kun meget begrænset den faktiske udvikling i økonomien, eller forventningerne til overlevelse og indtjening. Vigtigt at huske i forhold til ikke at blive forblændet af udviklingen. Ja, han er jo han er en klog mand. Altså, han har jo fået Nobelprisen i økonomi. Men der er trykt så mange penge og så meget likviditet i omløb, at de skal jo placeres nogle steder. Og før covid var der jo også en kæmpe overskud af likviditet overalt, og kæmpe mangel på investeringsprojekter. Ja. Ja. Så det kommer ligesom oven på en eksisterende situation. Og fase 3 er jo nu, der er altså tegn på bobler, fra midten af maj og frem. Ja. Det må vi sige. Det er spændende. Det er der. Ja, det bliver spændende. Det skal være så. Det er spændende at følge. Den der. Den synes jeg er vigtig. Altså, er vigtig. Jeg synes jo, lad os bare, teksten er spændende nok, men grafen der giver jo kuldegysninger på mange måder. Når vi kigger ud, der er lavet mange kloge instanser, kigger jo på, hvordan kan det gå. Og man kan jo se her i takt med, nu siger 2. marts, 14. april, 6. maj, 10. juni, jo længere frem vi kommer, jo større knald, om jeg så må sige, at vi tager vi på økonomien ude i verden. Og det er jo fordi, at der er jo masser af lande, der kæmper med det her på en helt anden måde, end vi har gjort her i Brasilien, USA. Og så skal du huske, hvis du tager til Beijing nu, det skal du ikke. Men de jo har jo lukket ned igen for en række ting, og produktionsvirksomheder og andre ting. Er bekymring. Fordi at smittetrykket er kommet for højt. Ja. Så de er jo lukket ned igen. Så den her rollercoaster, vi var inde på det sidste gang, der er jo to grundlæggende usikkerheder. Det er, hvor lang bliver den rollercoaster, og hvor gode er vi til at samarbejde inden for landet og på tværs af landet. Ja. Det er jo de to fundamentale usikkerheder. Det er fuldstændig afgørende. Altså fuldstændig. Og der er det klart, at for os i Danmark, som er et eksporterende land, altså kernen af vores velfærd kommer så faktisk fra virksomheden. Over halvdelen af den. Ja. Der er det klart, at det er jo helt sindssygt vigtigt, at vi kigger på de der prognoser hele tiden for at holde øje med, hvad der skal ske. Ja. Og lige i øjeblikket er vi ikke så godt humør, kan man sige. Godt. Og det virker jo som om, når man går ud i Danmark, så er fantastisk humør. Så er det hele honky-dory. Solen skinner, og vi har nærmest glemt det. Men data skal man lige huske at kigge på. Det er meget, meget, ja. Og her har vi også en, der viser jo, det bare understreger, hvad det er, vi slås med her, når vi ser på de barrierer, der er for eksporten fremadrettet. Altså, hvorfor er det hele ikke bare åbnet op? Man kan sige, det er klart nok, USA og Sverige og selvfølgelig UK, de kæmper på en helt anden måde, end vi har gjort i Danmark. Jeg tror ikke, vi er i en situation, hvor vi skal se sådan en eller anden hurtig opblomstring af eksportmarkederne. Der er man altså nødt til at holde fast i brædderne derude. Ja. Så må man tilpasse size ned og så videre, hvad man nu gør. Men der er lige en lille detalje, som jo jeg talte med din ven ude fra Oticon. Som også, altså, mange eksportvirksomheder har jo produktionsanlæg uden for Danmark. Mm. Og downsizing sker jo også der. Så det er jo ikke, altså man skal ligesom tænke, det er ikke kun den i Danmark, præcis, der sker en downsizing, når den kommer. Nej. Den sker også på produktionsanlæg ude i verden. Så det skal vi bare lige have med, så vi ikke tager det fulde knald i Danmark. Så har vi jo EU, og vi talte jo sidste gang om, at hvor var EU henne i starten af den her krise. Ja. Og som vi også talte med Jim Stamper om, det er jo nok meget normalt at overlevere nøglerne ud til landene. Ja. Det er der, de kan ligesom navigere med det her, og have valgt individuelle strategier. Men jeg synes i den grad, EU har stemplet ind nu. Over det seneste stykke tid, kommet med jo en række tiltag. Ja. Også noget, der går på konkurrencekraften, hvad man vil gøre for at beskytte EU, hvor jeg synes, Vestager har haft nogle meget tydelige, meget klare holdninger til det. Men der er kommet et nyt langsigtet budget, hvor man har sat nogle hjørnesten, og så er der jo den midlertidige krisefond omkring de 750 milliarder. Yeah. Og der kan man vel sige, Peter, der har godt nok været meget debat. Det har. Nogle af de ting, jeg rigtig godt kan lide, og selvom det jo ikke er konkret udmøntet endnu,
men nogle af tankerne. Mm. Det er højere vægt på klimainvesteringer. Ja. Det er begyndt at kigge på, om man kunne have nogle fælles afgifter, ja. Sådan så man får skabt noget alignment på tværs af EU, men også at man sætter øget kraft på forskning og udvikling. Nogle af de helt rigtige temaer, som vi jo i øvrigt også ud fra et small great nation perspektiv har diskuteret masser af gange. Ja. Men der er jo politiske spændinger, Peter. Det må man sige. Altså, man læg lige mærke til den der, altså, de har lige vedtaget et budget på 1.100 milliarder euro over 7 år. Ja. Der er lige kommet et forslag fra Merkel og Macron, eller det kom jo for noget tid siden, på 750 milliarder euro. Ja. Et svimlende beløb. Ja. Og begge dele kæder sig jo ligesom ind til, at man på det hold, der godt vil bruge nogle penge, eller vil man... Og det, i Danmark er vi jo, har vi jo en regering selvfølgelig, der har en vælgerbase, der er bekymret for, at vi integreres yderligere ind i EU. Det har jo tit været en kant til Dansk Folkeparti. Så Mette Frederiksen har ikke lagt an til, at nu skal vi ligesom give den gas og hjælpe i fælles, trække i fællesskab. Og det tror jeg, stille og roligt, det er i hvert fald sådan, folk sniffer det, tror jeg, dem der følger det meget tæt. Ja. Det begynder stille og roligt at konvergere ind med, at små lande kan altså ikke hunds rundt med Tyskland og Frankrig i den her klub. Trods alt, så et eller andet kompromis under opsamling, som med lidt held, i hvert fald i mine øjne, så kommer Danmark i en situation, hvor vi alligevel er ombord og bidrager til... Og man kan jo sige, Kennedy talte meget om, og tog det for et kinesisk ordsprog, det her med, all boats should rise. Not only the yachts. Yeah. Ja. At vi skal simpelthen have alle med op. Yeah. For hvis du ikke får alle med op, så ødelægger det sammenhængskraften. Yeah. Og det er jo det, der er risikoen for EU. Det er jo, at sammenhængskraften forsvinder. Yeah. At der er nogen, der bliver stående tilbage på perronen. Og det vil være... Det er måske også EU's chance, har du tænkt på det? Jamen det her, jeg er jo... Som hvis du ved, du er meget optimist. Og jeg er også EU-tilhænger i den grad. Jeg er med på. Så derfor synes jeg, at det er nogle super interessante forslag, der ligger. Jeg er ikke så begejstret for Danmarks rolle i det her. Men det er faktisk ikke. Vi må se, hvad der sker. Vi ser, hvad sker, ja. Godt. Peter, du elsker jo tegneserier. Jo, det er jo bare... Vi har været igennem det her, ikke også? Og det er klart nok, det er USA's dilemma i en nødskal, ikke? Ja. Altså, lad os åbne økonomien, og der er ild i huset. Ja. Det er en hård situation at tage nogle beslutninger i, og tage ansvar. Ja. Og der er vi jo tilbage, synes jeg, også ved vores lederskab. Skal sige, vi har været rundt om det. Det er fint. Der er en ledelseskrise. Det er sådan set det. Det er jo helt udenfor det der foregår med ham Trump der. Så kommer vi til adfærden. Ja. Og man kan jo sige... Den her analyse, synes jeg, er super spændende, Peter. Den bruger vi lige lidt tid på. Ja. Men det er jo Fortune Survey og af CEOs, de 500 største. Og det er nogle meget interessante analyser. Hvis du prøver at kigge her, prøv lige at kigge på den i midten. When will at least 90% of your workforce have returned to their usual workplace? Prøv at se, hvad 26% svarer. Never. Never. Ja, det er det, jeg kigger i. Ja. Og det skyldes en stor ændring. Eller... When will business travel at your company return to the levels it was before the pandemic? Ja. 51% never. Ikke? Men I har jo også besluttet, altså I tænker jo også over det. Vi har jo sagt globalt, at vores rejseaktivitet er jo reduceret signifikant lige nu og her, som følger krisen selvfølgelig. Ja. Men det er da en ret god erfaring i, at vi kan sætte os hjem, vi kan få 310.000 mennesker, til at gå online på Teams eller Zoom eller hvad det hedder, og arbejde. Det sænker noget stress, det giver noget fleksibilitet, og så er der nogle andre, der og bliver mere... øger produktiviteten. Ja, der er masser af fordele. Ja. Og vi skal ikke gå fra den ene yderlighed til den anden, men der er i hvert fald nogle key learnings. Den anden, jeg måske vil sige hernede, Peter, det er, i en krise, ikke? Prøv lige at se, og det er jo også den dialog, jeg har med mange virksomheder i hvert fald, det er, at de vil accelerere. Ja. De har jo fundet ud af i krisen, teknologisk, at der er så mange data, de ikke har. De kender ikke tilstrækkeligt om deres kunders adfærd. Nej. De kender ikke tilstrækkeligt om deres forretningsperformance. Granulært nok. De kan simpelthen ikke predikte stærkt nok, hvad der sker. Det er rigtigt. Og det vil sige, selv i en krise taler 75% om, de går altså ikke low på deres investeringer. Nej, de accelererer det. Ikke? Det er meget interessant. Det andet, jeg synes, du skal se, det er, at hvornår kommer vi tilbage til et normalt niveau på økonomien, går tilbage til det, vi har sagt. 52% siger nok i Q1 22, og som vi kunne se med tallene fra USA, det er måske nærmere i 23. Præcis, ja. Så der er lidt en bekymring, det må vi sige. Ikke? Så har vi jo talt om stakeholder capitalism, altså det her med, at det ikke er kun for aktionærerne, vi skal drive noget godt, vi skal simpelthen tage et medansvar. Det talte vi med Jim om også, jo.
med Jim Snabe ja. Om at tage et medansvar. Det var det store tema på Davos. Tag et bredere medansvar for samfundet, og ikke kun for din egen virksomhed. Prøv lige at se. Halvdelen siger, at det kommer til at accelerere efter den her krise. Men det synes jeg er en tankevækkende ting. Det er super god ting. Fordi man kunne godt være gået totalt egoistisk på det her. Men alligevel, der er halvdelen, der holder fat i, vi er nødt til at... Og måske er det en erkendelse af, at vi er afhængige af hinanden på en helt anden måde, end der har været før os. Og vi har jo tidligere givet mange eksempler, Peter, på de danske virksomheder, der har omstillet produktion til værnemidler, til alt muligt andet. Globale virksomheder, konkurrenter, der går sammen om at kigge på vaccine, dele udviklings- og forskningskraft. Ja. 50%. Det synes jeg er meget positivt. Det er meget positivt. Hvis du så går ned på den nederste, så er det lidt det samme. Hvad er det, der vil få styrkes? Jamen, business travel, det kommer til at blive ændret. Det var vi inde på, desværre nationalisme vil øges. Og der sker et skift i globale supply chains. Det ser vi allerede. Ja. En lang række koncerner, også danske, er ved at rekonfigurere den del. Så er der det her med, om Kina vil blive styrket. Ja. Vi havde jo i vores scenarier Rise in the East, og der kan man jo sige, at der er i hvert fald en tendens, men der er også nogen, der mener disagree, og det går lidt tilbage til kampen mellem EU, Kina og USA. Så er der det her med overvågning. Alle er enige om overvågning, det kommer for at blive. Den diskussion er i hvert fald ikke færdig. Præcis. Og så er der en, der er nok for os af trust in government. Ja. Den er nok noget mere fragmenteret, end det, den viser her. Meget tankevækkende, ja. Men det er jo fordi, at forskellige lande har jo mildt sagt håndteret tingene, og hvis ret mange af de 500 CEOs bor i USA, for eksempel, så vil der være en tendens til, at mange af dem tænker, ham der i Det Hvide Hus, han er ikke vores ven. Nej. Så der er ligesom nogle balancer i sådan en undersøgelse. Ikke? Og så er der concern omkring bæredygtigheden, om den vil falde. Og det er der flere, der siger, den vil, men der er stadig rigtig mange, der siger, det er de ikke enige i. Ja. Og det tryk, det skal vi holde fast i. Så nogle meget, meget interessante datapunkter. Og det tager os jo over til vores egen refleksioner, også fra tidligere. Præcis. Jamen, vi kommer til at have mere hjemmearbejde. Vi kommer til at handle mere over nettet. Retail, hospitality, en række af de der sektorer, de vil blive forandret. Og der talte vi jo også om, Peter, at det er som om, der kommer ikke nye trends i en krise. Men de trends, der var i forvejen, de bliver accelereret. De bliver forstærket. Ikke? Virkelig forstærket gennem krisen. Og det er jo også det, man ligesom kan se med nogle af de her ting. Og vi kan se Fruergård her jo, som jeg synes også, du selv har før beskrevet, at dine ture til London, det kunne godt være, at man kunne skrue lidt ned på dem. Ja. Det er præcis det samme, han nævner her. Ja. En tur til Zürich og tilbage. Ja. Altså, noget af sådan noget kan man jo tage super effektivt, ikke også? Så der vi har jo i Deloitte nedsat en taskforce, der simpelthen nu kigger på, hvordan vi hurtigst muligt griber det gode, vi har fået ud af erfaringerne. Det er da klogt. Og efterlader nogle af de gamle rutiner. Ja, der er penge i det. Meget spændende i det. Godt. Ja. Har vi mere at sige til det? Det tror jeg ikke. Vi har været igennem den der. I virksomhedernes... DI-analysen. Her har vi en af de sidste ting, vi vil ind på. Altså, den almindelige oplevelse blandt økonomer, det er jo, at hvis man giver nogle penge ud, vi sidder her og taler om, hvordan gør man det her med at få gang i økonomien og bruge nogle penge, Anders? Og der har vi jo normalt sagt, give dem til de fattige, i situationstegn. Ja. Det vil sige, de ældre og de unge. I hvert fald, de bruger hurtigt. De bruger dem. Vores analyser i Small Great Nations, som jo også, og vi kan jo klikke ind frem, hvis det endelig er, de viser jo bare, at det er nogenlunde jævn fordel. Så selvom du og jeg, og vi bruger nogenlunde lige meget stor en andel af det, vi får. Og det er et interessant resultat, når man sidder derinde og skal designe det her med at dele penge ud i forskellige sammenhæng. Så bare for at sige, vi arbejder også i Small Great Nation med en rigtig analyse for at blive kloge på, hvordan kan man gøre det her. Ja. Og det her er et vigtigt resultat, og jeg tror, hvis vi går til næste slide, så kommer der et billede. Vi kan gå, det er bare for at vise, at den var i avisen, den her pointe, men den er meget, meget vigtig, når det er, vi taler om helikopterpenge og så videre. Vi har jo lært meget siden den berømte 11. marts, hvor Mette Frederiksen jo stod i en meget følelsesladet og stærk tale og sagde, nu ændrer verden sig. Det er ikke så lang tid siden. Der er sket meget, Peter. Der er virkelig og vi har haft travlt i Small Great Nation. Ja. Og hvis vi bare lige skulle hurtigt reflektere over nogle af tingene, så er det jo, at der er styr på smittespredningen. Det der med at lukke ned, få styr på det. Nu kommer der en undersøgelse af, hvad har vi lært af den proces? Ja, men det er også fair. Men det er meget positivt.
meget positiv feedback. Ja. Det er jo nummer et. Det er nummer et. Det er jo, at vi, ja, vi holder, ja, ja, du ved, befolkningen sund og rask. Yes. Det må være nummer et. Så er der det med hjælpepakkerne. Ja. Jeg kan stadig huske at få varmen til at gå fra 4,5 milliarder til 300 milliarder, hvor dine fantastiske økonomer jo i den grad tog lead på det. Der skal de have ros for agiliteten. Ja, ja. I løbet af 24 timer at rykke for meget lidt til rigtig meget. Ja. Og at virksomheder, dansk industri, dansk erhverv, rigtig mange har gået sammen om at prøve indsats, at arbejde med det her. Kæmpe indsats. Døgndrift. Ja, ja. En række af de organisationer. Kæmpe ros. Og så må man jo sige, at det vi også kan se, og det går tilbage til dagens tal nummer 2 i konkurrencekraft. Lige nu nyder vi umanerligt godt af rigtig mange års hårdt politisk stærkt arbejde med reformer i virksomhederne, med forskning og udvikling. Og det må vi ikke glemme. Forskning og udvikling, uddannelse, det var det, der skabte det her. Arbejdsmarkedsaftalerne, og det skal vi altså blive ved at udvikle. Så det er jo det, som vi skal holde fast i. Vi er dybt afhængige af eksportmarkederne. Det er over halvdelen af værditilvæksten. Du har været inde på det, Peter. Og der er juraen jo stadigvæk ude, vil jeg sige. Altså, det er vigtigt at understrege, at vi ikke er igennem det her. Altså, vi har et helt efterår, hvor vi ikke aner, hvor stort bliver det derude. Så den holder vi stadig under skarp observation fremadrettet. Så det er rigtigt. Det er den anden ting, vi er nødt til. Så har vi lige været igennem det med, at adfærden ændrer sig. Ja, det, hvis der er en anden refleksion, man jo kunne give, Peter, som vi også var kritiske på undervejs. Jo mere datadreven det her er, når det her sker, jo bedre. Jo hurtigere du organiserer og får alle, der er villige til at hjælpe, og stå sammen om det, jo bedre bliver det. Ikke? Og der synes jeg jo, at der er rigtig mange ting, der har været gode. Der er også nogle ting, vi helt sikkert kommer til at lære af. Vi nåede aldrig rigtigt det der IT-tog, for eksempel. Altså det der med, at man kan bruge teknologi til at registrere smitte, og det tog kørte aldrig rigtigt. Og vi var heller aldrig helt tydelige i, hvad vi ved og hvad vi ikke ved. Nej. Nu er der kommet en skæv slide op her på... Nej, det er spørgsmålene. Nå, men den det er fordi, Mette siger til os, at tiden er gået. Men vi skal lige nå at sige her, at efter sommeren, der kommer ungepanelet med en vision for landet. Som er og vi har, et antal unge. Der, og vi har en session igen næste fredag. Ja. Det er den sidste, hvor Tue Mantoni kommer ind, og hvor Flemming Besenbach kommer ind. Vi har haft rigtig mange folk inde og hjælpe dem undervejs. Hvis I keder jer i sommeren, gå ind og lyt til nogle af podcastene. Jim Snave er den seneste. Vi er i gang med flere. Rigtig mange gode refleksioner. Gør det. Og så kommer der et nyt webinar umiddelbart efter sommeren med Peter Birk og vores klima. Der starter vi op på klimaet. Der starter vi. Og derfor er vi heller ikke helt sikre på, om vores næste rapport bliver det, vi troede, den skulle være. For det kan godt være, at vi lige forlænger lidt mere med klimaet. Det finder vi lige ud af, hvordan det bliver. Men en ting er nok helt sikkert. Vi over næste gang I ser Anders og jeg, så bliver det på den anden side nok lidt mere solbrun, men også i hvide t-shirts med et billede af Georg Gearløs foran. Det har Mette lovet at skaffe til næste gang. Ja. Så er der tid til spørgsmål. Ja, lad os tage et par steder. Vi skal lige... Er klimaaftalen for uambitiøs? Det er den jo ikke givet, at der ligger et stort forløb. Altså, vi vidste alle sammen, at klimapartnerskaberne og hvad man kunne lave af umiddelbare aftaler på Christiansborg, det var ligesom, der kunne man godt nå et stykke, og der har været nogle gode forløb der. Men at komme helt op på de der 20 millioner tons, det er totalt umuligt. Der skal en CO2-afgift til for at slæbe det hjem. Givet man nu er indstillet på at tage den snak, så synes jeg faktisk, at det var en fin aftale, de indgik. Det er Anders, du nævnte det også i starten, at det var ikke en dårlig aftale. Der er spændende ting. Så jeg vil sige, altså, vi har stadigvæk det til gode at tage det store ryk, men sporene er ligesom lagt, og det slagsmål, det udstår. Og så synes jeg måske bare til det, Peter. Det er jo super vigtigt, og det er ros til regeringen og til organisationerne, at det er en inkluderende proces. Ja. Så det her med klimapartnerskaberne, der går ned i sektorerne, og du bygger både top-down, og du bygger bottom-up, det synes jeg er super godt. Så jeg glæder mig til efter og sommeren. Jamen helt rigtigt. Og så er der en, der spørger, har Dons og Mogensen, har folk på skolebænken, siden det ser ud til, at alle tænketanker og politikere kan se en CO2-afgift af OK, en god idé? Og der er et kort svar, det er ja. Der er blevet lagt rigtig mange kræfter i, og jeg vil ikke sige uddanne, men om ikke andet orientere om det forslag, som vi kom med, og Klimarådet også har heldigvis bakket op omkring. Så selvfølgelig er der bag gardinerne brugt rigtig mange kræfter på at snakke om de her ting. Men der skal man bare være med på, det er ikke kun Dons og Mogensen, der har fået den oplevelse. Det er en ret normal måde, at ting foregår i den kollektive beslutningsproces. Så det er fuldstændig rigtigt, at det har været et ordentligt træk, og
hvis Anders og jeg ser en lille smule ud, som om vi trænger til lidt sommerferie, så er det i hvert fald også et par aktier i den andel. Så det men man kan måske sige, en af de ting, som du helt rigtigt siger, der sker i de processer, grunden til, at det forslag, der kom fra Small Great Nation, og jo, hvor hovedarkitekten var Peter Birk, det er super kompliceret, at gøre noget så let læseligt og tilgængeligt. Ja, det er det. Og det har Peter og gruppen lykkedes med. Ja. Og det vil sige, de løftestænger, der er de rigtige. Ja, også fordi de lægger tryk på innovation. De lægger tryk på de frie markedskræfter. Det gør de, ja. De er den billigste og mest effektive model. Og det vil sige, det var let at gå ud det med det budskab. God ting. Men det er klart, perceptionen, når du siger afgifter, det er jo ikke noget, hvor virksomheder skal stå med armene op over hovedet og tænke, det er da fantastisk. Det skal de jo også have lov til. Der er en proces, hvor ting skal modnes, og det er fair. Og det skal gøres transparent. Ja. Og der er vi jo ikke endnu, men vi er i proces. Vi er i proces. Med at alle begynder at kunne se, at hvis man skal nå målet i 2030, så har det ingen gang på jord uden nogle afgifter. Og interessant, at man kunne godt bare lige ind i maskinrummet i 10 sekunder, altså for eksempel, da vi lavede beregningerne på fordelingseffekterne af den her CO2-afgift-tankegang for hele Danmark, så er vi jo godt klar over, når vi trykker på den der knap, nu regner den. Altså, hvis det her kommer ud forkert med, at for eksempel det vender den tunge ende nedad, at de mindre godt stillede virkelig får en dårligere deal, end de, altså, så flyver den jo meget ringe inde på Christiansborg. Ja. Så vi var jo oprigtigt talt rigtig glade for, at når vi så regnede på det, så kan man gå til Christiansborg og sige, I skal ikke være bange for fordelingen, den kan man altså også håndtere i det her. Så der har jo været nogle cliffhanger undervejs, men grundlæggende synes vi endte med et fint forslag. Super godt. Ja, ikke rigtigt? Ja. Så er der et spørgsmål, der går på, hvordan bør Danmark forholde sig til, i forhold til at bidrage til at styrke udviklingen på eksportmarkederne og dermed øge egne muligheder for en økonomisk genopretning? Kan du huske den første rapport, der talte om Danmarks styrkeposition? Ja. Vi talte om det maritime Danmark. Mm. Vi talte om transportsektoren generelt. Vi talte om farmaindustrien. Ja. Vi talte om alt inden for bæredygtighed, om det er vand eller om det er vind. Yes. Vi talte om en lang række nicher, høreapparater. Vi har så meget råstof, som jo kommer fra mange års forskning og udvikling. Det er sindssygt vigtigt at blive ved at videreudvikle det. Ja. Så det er det ene, vi selvfølgelig skal gøre. Ja. Det andet, vi skal gøre, og det går tilbage til EU. Ingen af EU-landene er store nok til at påvirke verdenssituationen. Det må vi erkende. Altså, England var ikke stor nok. Tyskland er ikke stor nok. Der er ingen af de enkelte EU-lande, der er store nok til at slå igennem på en verdensagenda. Det tror jeg bare, vi skal gøre os klar. Så den eneste chance, vi har for at blive enige om og virkelig finde nogle satsområder, det er, at EU står sammen, og vi er en ligevægtig partner mod USA og mod Kina. Ja. Og det er derfor, når man går tilbage til pakken, som Ursula Leiden og kommissionen er kommet med, hvor man satser på forskning og udvikling, man satser på grønne løsninger, man finder nogle temaer, hvor man siger, det her det er fremtiden for at bygge arbejdspladser og et bæredygtigt Europa. Mm. Hvis vi kan bakke op om det, og i øvrigt tage hånd om vores egen hjemmebane, som jeg startede med, så tror jeg, det er to ting, vi kunne gøre rigtig godt. Og så have i baghovedet, bare i forlængelse af det, du siger, Anders, jeg er helt enig. Altså det der med, altså hvis ikke alle vinder, så er der ingen, der vinder. Det skal man bare tænke over. Altså det her, det er det der med bådene, der skal hæve sig. Alle både skal op. Hvis vi tror, vi kan klare os godt, samtidig med, at et land som Italien med 60 millioner er ved at gå konkurs simpelthen. Ja. Vi snakker jo om meget lang årlang indsats for, at et land som Italien ligesom kommer med, så kan man bare glemme det. Så de store tals lov gælder her. Altså, hvis ikke du får de lande med, der har mange indbyggere og køber mange af vores varer, så er det slut. Så hvis ikke alle vinder, så er der ingen, der vinder. Det synes jeg er en god måde at stoppe på. Skal vi gøre det her? Ja. Det er jo the secret source, det er sammenhængskraften i vores samfund. Ja. Det var meget smukt sagt, Peter. Jamen, det er ikke engang min egen idé. Men, kan du have en fantastisk sommerferie? Lige måde. Og til alle jer, have en fantastisk sommer. Kan man lige sige en sidste ting, Anders? Bare lige, de her rapporter, vi går og taler om, klimaudspil og sådan noget, altså på smallgreatnation.dk, der kan man hente alle de her rapporter, så man kan sidde og bladre i dem og sige, hvad er det egentlig, Donsen og Mogensen egentlig står og snakker om for alvor. Og der er link til podcast. Ja, der er podcast. Der er link til podcast, I kan følge med i det hele. Og som jeg har sagt mange gange, det her projekt, som vi søgte nu for 3 år siden, det fortsætter. Ja, det er og det har været intenst de sidste 3 måneder, men det har været fantastisk lærerigt. Ja, det må vi nok erkende, vi har lært meget. Tusind tak. Ja, det er mig, der siger tak. God sommer.